så vil jeg kvæde om gamle Ole Smid. En vær til trøst og glæde, og ingen til fortræd. Hvad manden har bedrevet, det er just ikke stort. Men visen jeg har skrevet, er også simpelt gjort. Men visen jeg har skrevet, er også simpelt gjort. Hans moder hun hed Dorte, hans fader hed Per Smid. Han er nu død og borte, og det er hun nok med. Om Oles første færden er grummeligt bekendt. Men han kom vel til verden som andre folk omtrent. Men han kom vel til verden som andre folk omtrent. Det gik ham først lidt ilde i skolen, til han så den megen lærdom ville ej rigtig bide på. Men tabte han vel modet, nej Ole han var tryg. Hvad ej han fik i hovedet, det fik han på sin ryg. Hvad ej han fik i hovedet, det fik han på sin ryg. At blive konfirmeret var ej så let en kunst. Derpå han spekulerede et par års tid omsonst. Men hvordan det nu kom sig, så slap han frem en dag. For præsten han var om sig, det galt et vognbeslag. For præsten han var om sig, det galt et vognbeslag. I røg og sod og sværte med svid og slæb og slid. Sit håndværk nu han lærte, og det tog mig en tid. Før Ole ret forstået, vi ved jo en og hver. Den kunst at træffe hovedet på sømmet er så svær. Den kunst at træffe hovedet på sømmet er så svær. Og da det var på tider, han skulle gifte sig, så gik han hen og frider, men maren gav ham nej. Dog siden, sådan gårdet, blev hun ham huld og tro. Og fik et barn om året, ja, somme tider to. Og fik et barn om året, ja, somme tider to. Så levede de begge i mange, mange år. Lun sad han mellem vægge, tilfreds med sine kår. Og mens nu gode tider med onde vekslede om, så døde han om sider af bare alderdom. Så døde han om sider af bare alderdom. Han levede fromt og stille, med verden holdt han fred. Alt hvad de andre ville, det ville Ole med. Tænk hvor han kunne drive det vidt med den forstand. Gustros han kunne blive en prægtig rigsdagsmand. Gustros han kunne blive en prægtig rigsdagsmand.